Ja, moment. Det er rigtig mætte, det. Er I klar? Så skal I. Godt, så skal jeg. Er I klar til at starte, eller hvad sker det? Jeg har svaret ved at høre, Kai. Jamen, jeg har ikke svaret ved at høre det. Så skulle du skrue lidt med, jo. Nej, men jeg har svaret ved at høre det, der. Jeg lyder bare for lav, Kai. Nå, ja, min lyder er fint. Jamen, Karina, bare du og skyde mig om et. Ja, vel. Så prøver jeg det. Ja, okay, ja. Det er okay, ikke? Nej, lad os nu lige se. Jeg tror, det er faktisk Karina. Nej, jeg tror, det er Karina. Ja. Karina, du starter. Jeg tror, det er Karina. Ja, det gør du bare. Det gør du, Karina, og det er bedst uge af fem. Ja, vel. Og efter to før, der kan vi må bolde for at se, hvem der vinder. Otteogtyve, det griner. Ja, jeg har 29, 43, 49, 49 til Kai. 49 70. 70 til Karina. Flot. Kai. Okay, 49 igen. Ja. Karina? Nå, undskyld. Jeg tror ikke bare, du sidder her på gentræet. Tre og tre. Tre og tre til Karina. Se, det var 50, 52, 52, 68 til Kai. 68 til Kai. To og 25. Undskyld, 25. Ja. Niogtredive til Kai. Hvorfor?
42 til Grena. Se, 44, 48, 68, 68, det er 77, det kan I. 77, det kan I. Jeg vil gå op til 24, 35. Det kan jeg. 35 til Kaj. En og tyve. Toogtyve til Kaj. Femogfyrre. Fire og fyrre, Kaj. Ti. Ja. Før til Kaj. Tredive til Kaj. Hvordan var det, vi snakkede, om vi skulle se i aften? Det ved jeg ikke. Ej, det er hjemme. Min pil røger hårdt til.
Det kan jeg sgu ikke måle, der er 5. Så må du nøjes med 5, ja. Så er du 5 til Kaj. Jeg skal lige have fundet min bil igen. 5 til Kaj. Ja, jeg skal... Og Carina. Ja. Så er så træer det Carina. Jeg kan ikke komme op igen. Ja. Skal jeg fandme ikke følge med i hvad jeg har i lidt øjeblik. Du har 3 børn tilbage. Ja, så jeg så har jeg 4 træer tilbage igen. Jo, 4 træer. Det må være dobbelt 17. Det blev til 9 til Kaj. Og 9 til Kaj. Nu kan Rina blive 104 tilbage. Ort. Ja. Ja. Se hvad sådan noget til. Skal de have de ved tale her nu? Ja. Men jeg har 19 tilbage. Hold da kæft. Det blev der vist for mig. 28, 36, 46, 55, det var for mig. Korrekt. Og Carina, så er det sidste chance. Jeg når 30. Jeg når 30. Jamen, så er jeg nødt til at lukke, kan jeg sige. Ja. Desværre lykkes det ikke. 3. Jamen, så er det Carina Mobul. Ja. Jeg tror, det er nu kejste, det. Jamen, vi skal ramme bold den her gang. Så prøver Carina igen. Ja, det gør hun. Hvad sagde du, Svend? Ja, men vi skal lige prøve en gang til. Ja. Det er blevet rød bullet. Det er blevet rød bullet, ja. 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 Kan du gøre det? Ja, det kan jeg. Hvad er det, skal du gøre? Hvad vil jeg sige, jeg er jo? Jeg kunne ikke ramme bullet. Jamen, den gik til Carina, så. Ja. Så må du starte, Kaj. Ja, det gør jeg bare. Så, 10. 23, det kan jeg. 23.
60. Og 60 til Carina. Nej. 43 til Kaj. 43. 30. 30. Stress. 75. Kaj. 75. 30. Ja. 26 til Kaj. 26 til Kaj. 53. Ja, yes. Og 11 til Kaj. Yep. 50. Det er en 20, 12 og 18. Det er 50, ja. Det er 36. Yep. 72. Tolv til Kaj. Tolv til Kaj.
100. Flot. Niogtyve. Tredive. Fem og tredive til Kai. Det må blive 1 og 3. 20, nej, sikkert nok vores. 20, 7, 20, 28, 29, 30. 1 og 3 jo. De kom det. Fireoghalvfjerds. Og Karina, du har 45 tilbage. Ja. Det må blive til en dobbelt 14 af manglet. Nej! Hvad nu, Karina? Det bliver måske lige lidt for meget. Bare lige lidt. Det var det faktisk ikke. Jo, det, jo, det var for meget, ja. Jo, jeg vil lige tage sig. For meget. Så gå frem her nu. En og tyve til Kai. 21. Fem og tre. Seks, tre, syv, tre, tre. Ni og tre. Og 39. Kan du have 116 tilbage? 116. Se, hvad blev det? 16, 3, 7, 3. Yep.
0. Hold kæft, man. Hvad gør jeg nu da? Hvor har jeg tilbage? Ja, man har pjæs. Ja, se det her. 3 og 21, det er 51. Jeg har 71, det. Så skal jeg lave en dobbelt to. En dobbelt to skal jeg lave. Så har jeg 4 tilbage, kan jeg se. Nej, det bliver sgu til en dobbelt 15, hvis der er for. Se, hvad er det så? 30. Det er 86, det er 106. Det bliver for mig. Du har fået 0. Hvad? Ja, du fik 0. Ja. Ja. Og pas over til. Nej, det var sgu med i et gulv. 0. Det blev helt 16. Yoghurt. Ja, det kunne jeg sige. Blot. Fin. På tredje pil. Godt. Så må du have lov til at starte igen. Ja. Halvtreds. For god ordens skyld, så skal jeg sige, at det er 2-0. Oder halt ist der Geier. Ja. Karina. Nein. Oder Treuer. Oder Nej, 37, det gør jeg. 37. 5. Det var 60. 45. 45. 45.
sætter mig også. Fire, 24 til 24, ja. Har fjæst, det griner. Fire, 53 til Kai. Otte og tyve. Treogtyve til Kai. Tre og tredive. Niogtredive. Ja, lige et øjeblik. Så er jeg Super. Hyvet, Kai. Hyvet. Fem og tre. Niogtyve til Kai. Hallo.
Og 20 til Karina. 20. Sådan til Kaj. Sådan, ja. Flot. Okay. Sejse far. Må du blive til? Er du i tvivl? Ja. Det er en 12, en 20 og en triple 4. Det er 6, eller 44, ja. Hvor meget har jeg tilbage? Nu kan jeg se 12 med. Nej, jeg har nødt til at slå sig. Nu kan vi se, at vi har tilbage. Du har 8 tilbage, Karina. Okay, du har 116. Og 16, Kai. Jeg skulle lige have til at passe med 110. Ja, ja. Sejt. Sejt. Til Karina. Så det var der ærger jeg halver. Hvad var det? Så det var der 60 i hvert fald. Skal lige se. Ja. Så har jeg 110. Se. 110, så har jeg 60 tilbage. Er det med? Nej, det er gej endnu. Se. Så det blev til 60, 66, 68. Kan I prøve lige at vippe med den 20-bil, det? Ja, den det. Ja. Okay. Ja, det var bare det. Og det blev 68, ikke? Jo. Nej, for mig. 0. Thank you.
42, 43, 28, så er det 14. Det blev kun til 14. Og det var så sidste omgang igen. Karine, du har mulighed for at lukke det hele. Nej. Jamen, så må jeg jo lukke dig for det. Ja. Det blev til 0 og niks. Jamen, så giver vi Mobul og Karina starte. Ja. Blev grøn bull, ikke? Ja. Jamen, så gik den jo til Karina. Jamen, det var da godt, Karina. Så blev vi da færdig. Ja, vi går da så. Nå. Tak for kamp. Jeg synes fandme, at jeg er træt. Jamen, tak for kamp. Ja, tak for kamp. Jeg synes sat på godt nok, at jeg er træt i maskinen. Det er nok, fordi jeg er lidt langt til det derovre. Det sagde jeg, tak. Ja, kan I have en fortsat god aften? Ja, lige